Rigtig hjertelig velkommen til forestillingen Mit liv som Niels. En autobiografisk bekendelsesforestilling om mig, med mig og af mig. Niels er en nordisk kortform af det græske Nikolaus eller Nikolaj, der betyder folkebesejrer. Kom så, Niels! Det er Kirsten, der råber. Jeg får uanede kræfter. Jeg kommer op på siden af Lars. Jeg baserer ham. Den er hjemme. Sejren er min! Magnus ligger helt stille. Ikke tale om. Du pylder for meget om de børn, Annelise. Lisbeth. Og Jesper. Hvad fanden så hun i ham? Hvad havde han, som jeg ikke havde? Nu har I fået serveret mit hoved på et fad. Ja, tak for nu.